trappen, husets trappe, som fører fra stuen op til første sal, hvor alle soveværelserne ligger. Og når man kommer i huset og så ser det her trappeløb, så tænker man, det er sgu ikke særlig elegant løst med det her sådan lidt internistiske, og det hele ser ud som om det sådan er løst i sidste øjeblik. Og det er det sådan set også. Der skete det sørgelige, at Arne Jacobsen og hans første hustru, de kom sådan lidt på klingen af hinanden. Så Arne Jacobsen han besluttede sig for at indrette en del af det børneværelse, der ligger herinde, til soveværelse til sig selv. Og for at gøre det, så byggede han en skillevæg midt i rummet, og så lavede han en ny dør ind til det nye rum, og de her nye trappetrin. Og da vi restaurerede huset, så var vi sådan lidt i vildrede, at vi tænkte, jamen skulle man fjerne det der, for det har jo ikke været hans oprindelige tanke, at man skulle have den løsning. Men vi synes alligevel, at det er sådan en sjov, det er lidt hårdt at sige, og det må være sådan lidt kedelige omstændigheder, men altså en sjov måde at bevare en af personhistorierne fra Arne Jacobsen, som jo så er indfældet i huset her.